Profetisk ord til Danmark. August-september 2023. Hej, jeg er Bettina Enemark, og jeg er fra Danmark. Dette profetiske ord er til Kristi i Kongeriget Danmark. Og jeg har skrevet det i forbindelse med min uddannelse til Rick Nations School of Apostles and Prophets. Jeg ser i et syn Jesus stå foran et menneske, og han puster nyt liv ind i den døde og overgivnes hjerne. Jeg hører Guds ånd sige, jeg kommer og fornyer dit sind og tankesæt, Danmark, så du kan se og bedømme, hvad der er Guds rige, hvad der er ædelt og hvad der er sandt, retfærdigt og giver ren samvittighed. Det man værdsætter og taler godt om. Ja, alt hvad der udmærker sig og er værd at rose. Jeg giver dig muligheden for at komme tæt på mig, så du kan blive udrustet og rejst op til at kunne skelne i ånden mellem, om du tjener mig og mit rige, eller du tjener dig selv, verdens ånd og mørkets rige. Men jeg har det imod dig, Danmark, at du er i oprør imod mig og mit DNA for livet, for familien, for rødderne, for ekklesia i mit rige. Det er tid nu, at du omvender dig fra din stolthed og oprører imod mig. At du ydmyger dig, beder om tilgivelse, lader Jesu blod rense dig, søger mit ord og mit riges principper til efterfølgelse, og bliver disciple af min søn Jesus Kristus. Jeg vil undervise dig om mine veje, helbrede dig, udfri dig. Når du ser dig selv i mit lys, ser du også, hvad der bor i dig selv. Og du kan vælge at bøje knæ for mig, at søge min visdom, kærlighed, Guds frygt. Eller du kan vælge at skjule dig for mig, løbe væk og opsøge andre menneskeskabte guder, som tilfredsstiller din sjæl, dine ønsker, dit begær for en tid. Men du vil ikke opleve min frihed, ej heller være i mit kongerige. Jeg er her, og jeg er den mægtige Gud og konge. Jeg er fuld af kærlighed, og jeg ønsker, at du lykkes i dit liv og med din familie. Jeg formår at gøre mere for dig, end du selv eller andre kan gøre. Jeg er din største opmuntrer. Lad alt, du tænker og gør, blive lagt ind foran mig og min trone. Og gå ind i mit allerhelligste med taksigelse. Fordyb dig i mit ord, og tal dagligt med mig om dit liv og din vandring. Jeg ønsker en tæt relation med dig, så du kan kende mig og kan vælge at følge mine veje. Men jeg er en hellig Gud, og jeg deler ikke min ære med nogen. Jeg vil give dig kraft og styrke og indsigt gennem min hellige ånd. Når du søger efter mig af hele dit hjerte, så kan du tænke mine tanker og forstå mit riges udbredelse. Jeg ønsker at helbrede dig og udfri dig fra mørkets magter. Derved kan du vælge, om du vil tjene mig eller gå din egen vej. Men jeg siger til dig, Danmark, beslut dig i dag, for hvem du vil tjene, dig selv, mørkets magter eller mig, den levende, almægtige og eneste Gud. Jeg valgte dit. Danmark, du må gå foran i forsoningen af kongeriget Danmark. Grønland, Færøerne og Danmark skal være et i mig, og I skal sammen ære jeres jødiske rødder. Jeg ønsker enhed imellem jer. Så ydmyg dig, søg mig for tilgivelse og løft dine søskende op. Gå i forbøn for dine venner. Den, som vil være den største iblandt jer, skal være alles tjener. Lad mig høre jeres gudsfrygtige hjerteslag og omvendelsesbønner. Så vil jeg lukke portene for fremmede guder, som flyder frit ind over jeres grænser, og som I leder mine folk til at tilbede. Jeg forløser innovative tanker og kreativitet ud over mit folk. Hvis du vil have det, må du komme til mig, så jeg kan lære dig den vej, du skal gå. Og sammen kan vi bygge mit rige, som i himlen, så på jorden, i dig og omkring dig. Jeg ønsker, at du søger mig og spørger mig om løsninger på de udfordringer, du ser, og i ærlig overgivelse til mig vil du stykkevis få visioner og idéer til at løse de udfordringer, som mit folk og kongeriget Danmark står overfor. Jeg er en hellig Gud, og jeg deler ikke mine ære med nogen. Giv mig al ære, du vil se, at jeg sender dig for at være og gøre en forskel og bygge mit rige.
i den tid, vi lever i. Kongeriget Danmark, kom ind til mig i bøn. Bed mig om visdom, ydmyghed og ægte Guds frygt. Så vil jeg give dig kraft og styrke til at søge efter mig. Jeg vil lære dig at elske at læse og forstå mit ord, forstå mit riges principper og være ledt af min hellige ånd. Jeg vil lære dig at skelne mellem tanker fra mig, fra dig selv og fra mørkets magter. Jeg vil gøre dig til min åndelige kriger. De hører min røst og gør, hvad jeg siger. Jeg vil lære dig at frasige dig af mørkets tanker og åndelig manifestation. Kampen står ikke mellem kød og blod, men mod myndigheder og åndsmagter i himmelrummet. Jeg vil lære dig at stå op imod de ting, som har overrumplet dig, men som jeg kan løse dig fra, når du vælger mig som din første prioritet. Jeg venter på dig. Kærlig hilsen, din far, skaberen af himlen og jorden og alt liv.